Hej og velkommen til. I denne fantastiske nye update, hvor der er så mange fede ting. Der er jo blandt andet en ny font. Og det er det, troede jeg. Så er der så kommet et nyt game mode. Nu det her Operation Tingling Infiltration. Operation Infiltration. Det lyder faktisk meget fedt at sige. Nå, det er mærkeligt. Det skal vi prøve i dag. Jeg ved ikke lige, hvad jeg går ud på. Jeg har taget ham her, den flot fyr her på i dag. Sidste gang jeg var en agent, der var jeg Agent Thick. I dag er jeg... Ja, Agent Pili. Hedder han ikke bare det, tror jeg. Det mener jeg noget. Ja. Flot fyr. Vi skal lige se, hvad det går ud på. Så er der grab intel cases. Man skal fatte nogle kasser. Og så defenderne, de skal så beskytte. Okay. Ja, vi finder ud af... jeg ved det ikke helt. Det er spændende. Super kort intro i dag. I går der var den... cirka 4 minutter. Det er så, vi skal forklare en masse ting, så det er sådan, at det jo. Men ja, hvis vi ser mere sådan noget i den her stil i fremtiden, eller bare generelt, ja, kan lige hvad jeg laver, så må I gerne smide videoen i like og abonnere på kanalen. Det vil jeg betyde super, super, super meget. Det vil det altså. Så meget, jeg har lyst til at gå ind og hive nogle skumfilos og putte dem i munden ligesom i går, men det... Jeg tror, jeg har smidt dem ud faktisk, så det kommer ikke til at ske. Nå. Velkommen, Shadow Agent. Hvad skal jeg? Jeg skal beskytte. Okay. Jeg ved ikke, om den er god til at defend med den. Jeg tror, jeg skal have en shotgun. Og også en okay shotgun. Ej, det er ikke godt, det her. Den valgte selv. Det blev den der. Okay, skide godt. Vi er her. Okay. Der er noget, der var lidt længere. Okay. Så de skal herhen, og så skal de have fat i nogle kasser, eller hvad? Hallo. Hallo. Nice. Sådan. Godt team. Nu er jeg ikke det her. Oh, get wrecked. Ja da. Oh, den her pistol, den... Altså, hvad skal jeg? Skal ikke bruge andet, jo. Jeg har en grå pistol. Hvor har han den der? Det der hex. Man har nok spillet med mig. Den er lidt strong, føler jeg. Jamen så, kom, bring it. Kan du lære det. Under os. Sneaky bitch, du skal da ikke være her. Prøv at glemme alt om. Jeg har ingen match. Du skal sgu lade, det næste, den skal du ikke have, den der. Glem det. Nej, og det er den der kasse, vi skal beskytte. I skal lade være, kan du gå væk? Gå væk. Bare sagt. Prøv at være, jeg skal putte den af, faktisk. Jamen, vi får den ikke. Nej, du kan ikke tage den af. Du skal beskytte den. Ja. Det har med at være enemy. Du skal ikke have den. Glem det. Der lyder. Dang it. Du kan godt lade være. Glem det. Jamen. Lad være. Nej, kom tilbage. Ja, du skal. Nej, du skal. Kom tilbage. Hallo. Oh fuck, det er en team, det er ikke mod. Jeg er ikke med. Er det? Ej, det er smukt, han lige samler den op der. Perfekt. Den er dropped. Jamen, I skal ikke have den. Nej. What the f... Okay. Så den skal jo droppe de 30 sekunder. Uden om du rører den. Det er ikke nemt. Du kan godt lade være, du har sagt. Har vi vundet? Hvor er den af? Den har rykket sig. Hvorfor er den? Jeg forstår ikke det her spil her. Du kan godt lade være. Yes! Jeg tror vi gjorde noget. Vi defender den simpelthen. Skide godt. Reroll. Det bliver den der. Og vi skal den derovre. Okay. Jeg er fast. Okay, det er sådan en... Det er sådan bare med den deagle der. Jeg løber hurtigere, når jeg har min pickaxe i hånden. Prøv at se fast, ja. Go! Nej. Lige der være. Go away. Nej. Intel drop. Okay, så når den dropper 30 sekunder, så respawner den derovre eller hvad? Okay. Ja, så nu er den tilbage igen, fordi at der er ikke nogen, der er... Okay.
virker lidt voldsomt, synes jeg. Jeg skal lige blive rundt på dem to. Go away. And you. Go away. Og shit, der spawner lige tre. Okay, gutter, vi skal have et koordineret angreb her. Vi tager bolden med. Det var en decoy. Det var ikke en decoy. Go, go, go. Nej. Okay, vi fik fat i den, men vi skal have den hele vejen derhen jo. Det var en decoy, okay. Okay, den der paraply føler, det er lidt strøm. Han kan bare stå oven i den. Hold en paraply bund. Er det ikke lidt voldsomt? Vi skal samle den op. Nej, nu kommer den tilbage igen. Au. Oh, det var ikke godt. Det var bedre. Nej, hvorfor samler den ikke op? Nej, jeg skal jo have den med. Nej. Nej. Okay, den der paraply der. Fuck off. Den er lort. Prøv at sgu, det er too late nu. Jeg føler, det er klart nemmere at defend, end der attack. Ja. Ja, okay, jeg skal have en shotgun, tror jeg. Det er nødt til. Jeg har fundet pointeret sidste gang, jeg spillede. Det var så det andet, jeg spillede jo. Men når det er et nyt sted nu. At min pump, den skadede ret meget. Men det er fordi, at den her pump her, i det her, den gør mere skade. Derfor. Så derfor har jeg ramt en 250 i hovedet, for eksempel. Det er lidt voldsomt, men sådan er det i det her. Det er ikke i det normale spil, bare roligt. I skal bare defende, drenge. I skal ikke bare fight, I skal også defende. I skal også gøre noget andet end det her. Hej. Ja, vi skal bygge. Ja, godt. Prøv lige at fuck af. Den er der too strong, den der. Få sådan en speciel pickaxe i det normale game, hvor man bare løber lige sådan her, altså. Ej, det kunne ikke være dejligt. Altså, det er ikke sådan noget pay to win, men sådan, man kunne finde ind i gamet. Men katten her, han har styr på det, han sidder bare på den, sammen med kaninen. Det er katten og kaninen. Ja. Yeah. Var det det? Okay. Det gik hurtigt. Der er den her, fordi så får vi bedre våben. Den opgraderer alle mine våben. Så jeg får en big pump. Og en pickaxe. Ui. Det er det runde 4 det her. Det er derfor der er sådan de der 4 cirkler. Okay, så det er sidste runde det her. Klar, det er nemmere også at defende. Ja, go cat. Go. Ja. Okay, så skal vi bare hen på den igen. Hvorfor den skal blive rundt på mit inventory hver eneste gang jeg spawner? Det der pisse der. Har den ringe. Go. Nej, du skal lade mig skyde mig. Ja, den skal bare henad. Den skal bare hen. Ja, I fanger mig. Godt, så lander I på den, drenge. I skal ikke lade den tiden, nu den kommer så langt. Nu skal I ikke... Hvad er det, du laver? Han vinder fighten, det han gør, men what the fuck? Godt, han har den. Ja, vi har den. Sådan. Drenge. Op her. Og okay, vi respawner. Og den spiller rundt på inventory igen. Det er tilfældigt hver gang, jo. Don't. Okay, men der er stadig 30 sekunder, fordi jeg er nødt til at tage den. Okay, jeg løber bare ned, tager den og dør, fordi sådan, tiden skal ikke løbe ud på den. Sådan. Go. Og så får den ikke bare kan... Den skal dø. Den skal... Ja da! Operation Royale. Okay, det ser faktisk nice. Go team. Hold lige. For det der. Ja. Very nice. Og jeg steg den level også. Okay, det var nemmere at få her, end det var på Sweaty. Jeg tror, fordi folk har ikke så mange mats her. Der er ikke så mange ting, man kan smadre. Hvor ved Sweaty, der er der rigtig mange ting, man kan smadre. Hvad får jeg der? Okay, så min grå pistol, den bliver til en... til en duelist nu. Jeg kan godt lide min grå pistol. Prøv lige game til. Jeg kan simpelthen starte med en big pump. Fint med mig. Eller, jo. Ja, det kunne være sgu noget mere ranged. Der skal bare bygges, drenge. Der skal bygges fort. Det er nemlig rigtigt. Big pump. Se, 250. Det kan man med den her. Og den er da kun lilla. Men det er fordi, det er det her game mode.
Åh, oh, big pump up foran, det føles godt. Oj, det føles rigtig godt. Bare roligt, vi har den her. Vi har den. Skal vi lige... Hej, kom så. Ja. Sådan, han har overskud. Det er drømmeholdet, det her. Du kan selvfølgelig også ramme med den her big pump, før den gør noget. Oj, ja, det er dårligt. Der ramte det. Nu skal... Han er ikke interesseret i fight, han, men han skal bare have... Jeg rammer så virkelig dårligt. Men han vil bare have den der. Ja, I skal... Ja, skal I ikke. I får den ikke. Det er ikke engang haft den endnu. Hold fast i dårligt. Ej. Det er også, men... Ej, jeg kan ikke... Det er jo... ej, det er drømmeholdet, det her. Det er ikke at kalde remærke. Nej. Der fik jeg simpelthen den der. Jeg har jo tid på, det glemmer jeg lidt. Nå, okay. Jamen, den der, her er vi på hjemmebane. Den kender vi, den her. Der var simpelthen... Dima-prot, der ikke lige stikker landing. Det er jo helt lidt. Ej. Ui. Jeg har folk, som der gamer det her meget, så meget. De bare har buer og paraplyer og... Man kan vist også få Mia's drumgun og alt muligt. Det er voldsomt. Der har drumgun, ham der. Gamer. Oh. Det, okay, det var selvfølgelig ikke en SMG, jeg havde det slot der. Vi laver en sneaky. Vi sidder og gemmer os herinde, det forventer de. Og så lige pludselig, så går vi ud og laver vores move. Wait, vi er lige på den i mål. Hvad søren? Drenge. Det... Okay, ja, jeg tror, det er jo drømmeholdet. Ej, drømmeholdet. Ja, fuck. Okay. Så er der fest. Vi skulle da ikke lige... Skulle vi lige... Kan man... Det er på mig. Okay. Og de er allerede rappet nu. Oh shit, det er fordi jeg laver alt muligt andet, det skal jeg ikke. Level up. Næsten 250. Stadig... Mange stadig 100 levels. Wait, på den anden. Drømmeholdet, I skuffer nu. Der går jeg... Den har jeg måske flået lidt ved at stå dans, det kan jeg godt se. Det er måske også lidt min skyld, det der. Det... Ej, den... Ja. Mit hold er stadig drømmeholdet. Jeg er bare det weakest link. Den er jeg. Normal er jeg. Den der. Ja, den har vi, den her. Jeg er ikke i tvivl. Åh, get joinket. Og de er selvfølgelig alt muligt andet godt nu. Jeg skal bare ind og være up close and personal. Du skal lade med at spleak mig, din bitch. Kan du lade være? Ja, det var det, jeg sagde. Lad være. Bloom. Ah! Jeg ved ikke lige, hvad der sker med. Jeg ved bare, ikke nogen match. Nemt. Og vi skal selvfølgelig lige ud her. Hej. I'm going. Ja, I kan ikke ramme, det er skide godt. Okay, den er ude nu. Så skal I bare ned i den. Sådan. Nej. Og så er der faktisk lang spawn time. Ja, sådan. Vi kan godt. Vi vil gerne ind til dem. Sådan. Se, der er easy kill. Ja. Ej. Okay, vi fik... Okay. Igen, drenge. Igen. Jeg kaster bare flere af dem her. Så tager I den. Jeg bygger dig. Ja. Løb. Du har den. Go. Ja. Nemt. Sådan, drenge. Ja da. Og high five. Nej, hvor er den? Nej, den er ikke der. Nej, den er ikke der. Nej. Nå. Vand 2 og 2 spil.
Det er faktisk lidt sjovere end de andre, synes jeg. Jeg synes, det er den sjove. Er det ikke den sjoveste? Nej, det der knockout, det er stadig nok det sjoveste, hvis man har et helt team. Men jeg synes, det her, det er sjovere end det, der var før. Det der payload, hedder ikke det? Hvor man skulle have sådan en bil. Eller sådan noget. Ja. Ganske udmærket game mode. Det er ikke sådan, at man får, hvad mener man, XP af eller sådan noget. Og det er også lidt ærgerligt det med, at det ligesom kun er i den her sæson, så man kan grind op til de der 50. Som man kan se, jeg er i level hvad nu? 24, så jeg er næsten halvvejs. Men der kommer en ny sæson meget snart. Og så er det jo egentlig ligegyldigt, fordi så, ja, så har jeg det ikke mere. Tænk, at det er snart en ny sæson. Ej, det glæder jeg mig til det. Hvad har I nogen idéer altså til, hvad det kommer til at ske? Der er mange, der snakker om det der med, at det skal sådan noget undervands noget. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg har det med. Det kunne være sjovt, hvis man så kommer til at sejle ubåd eller andet. Det kunne være meget nice, men... Jeg er helt med på undervand. Det lyder heller ikke sådan, at det er sjovt. Ja. Jeg har faktisk ingen idéer. Det, jeg tror bare, det kommer til at ske, altså med det her event. Der kommer nok et event snart. Omkring agency, jeg tror, alt vandet det bliver opslugt. Men hvad kommer der til at ske? Det ved jeg ikke. Nå. Det var alt for den her lille agent-video. Hvis du kunne lide den, smid den gerne like og abonner på kanalen. Det vil jeg så kæmpe pris på. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Hej.